Kære dagbog, jeg kan snart ikke klare det mere. Dag efter dag sidder jeg alene inde i klassen, og ingen lægger mærke til mig. De sidste par uger er det blevet værre og værre, og den eneste måde, jeg kan finde trøst på, er ved at skære mig selv. Det er svært at forklare, men jeg føler en form for lettelse, når jeg ser blodet trille ned ad min arm. Smerten er så voldsom, men den får mig til at glemme alle de andre smerter. Det er så befriende. Gid de vidste, hvordan jeg har det. Hvorfor ser de mig ikke? Er jeg bare ingenting? Hvorfor leve livet videre, når det er meningsløst og uden kærlighed? Jeg kan ikke mere, og derfor blev det her et farvel.